Mit navn, det er David Bjerre. Jeg måske i virkeligheden er en, der er gået ind i det her for at lege. Og det tror jeg faktisk, at man kan se i mine malerier. At jeg er ikke en, der går ind med en masse tanker om, hvad jeg vil fra starten af. Jeg er en, der går ind, og så danser jeg rundt om mine malerier. Jeg kaster med den. Jeg er en vildbasse på et lærred. Og så sker der et eller andet, og jeg er faktisk ikke klar over, hvad der egentlig sker. Det her maleri, det hedder Frisind, og er tænkt som et maleri, der på en eller anden måde kommer op og danner en eller anden form for rytme, en form for ballet. Altså hvis man går ind i universet, og man begynder at se figurerne danse rundt og mærker malingen, man skulle nærmest kunne mærke malingen, når man kigger på det, og man kan røre på det, jamen, så forstår man det univers, som jeg godt vil ind i, og vil have min beskuer til at følge mig i. I denne måde at male på, der tager jeg faktisk min Makita boremaskine, slagboremaskine, og så tænker man, passer det sammen med at male? Man tænker pensler, spartler, måske lidt fingre, hvis det går højt, men jeg tager faktisk min boremaskine, dum, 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 dum. Altså det skal ikke forstås på den måde, at jeg kun kan sætte mig hen i sandkassen med en blå bil og en helikopter. Det kan sagtens være alvorlige emner, vi arbejder med, men det her legende moment, det her spontane, det her lidt tilfældige, at finde nye vinkler, nye hemmeligheder i et maleri. Det er god kunst for mig, og det er ikke bare at afsløre sig selv med det samme. Og der er mit maleri jo et opgør med den hvide væg. Det er farverigt, det er eksplosivt, det er energirigt, det er jo det gale vanvid. Jeg synes, at tilfældighedernes kraft kan noget, som overgår, hvad din hjerne egentlig kan lave. Jeg har et dobbeltliv, forstået på den måde, at jeg er egentlig universitetsuddannet økonom for Aarhus Universitet, som jo har noget med regneark at gøre, noget med tal, noget med en meget eksakt, meget konkret videnskab, som jo er en helt anden verden end den her verden, som jo i virkeligheden går ud på at lege med tilfældigheder. I virkeligheden så er humor i kunsten og det legende i kunsten, det er dybt understuderet og undervurderet i det samfund, vi har i dag. Det er måske den dybe mission med det, jeg laver, vi skal lege noget mere. Jeg synes, vi skal have noget mere humor ind. Jeg bor i mit eget hus. Det er i farverne, i malerierne, i kunstens verden, i det udtryksfulde verden. Jeg er kommet hjem. Det er jo fantastisk at sige det. Prøv at tænke på, at man kan sige til sig selv, jeg er kommet hjem.